Nå, men det er Jannik. Ja, jeg er blevet omdøbt til Martin en eller anden fucked om grund. Hvad var det, du sagde om poker? Jeg siger ikke noget klogt om poker. Det siger du ikke. Lad være! De der ikke kan om det kamera, og de er ikke godt. Tror jeg nok. Ej, Joker. Masserne er på. Au. Hvad skete der? Han gik ind i taget, der. Hvad er det her? Der står Mads på grund af ikke. Jesper, jeg spørger dig, fordi jeg tror ikke, jeg får lov nogen af de andre. Må jeg godt gøre Mads ondt? Ja. Nej! Kun hans ben, ikke over, ikke Nej! langt. Au! Sådan. Tror jeg nok. Sådan er han hele tiden. Den der skal sidde. Nå. Sådan der. Ej, hold lige en. Jeg tror, jeg skal lukke den, inden jeg ser 20. Nej, jeg er ikke fuld. Jeg er tyk. Det er jeg også, men jeg har bare ikke lyst til at vise det. Ikke sige andre, at ja, det der, det er ikke fair. Det er at være mig utro, det der. Hold da kæft, der er mørkt Jeg derovre. kan længere end du Der har. er deal. Jeg er lidt ligeglad. Jeg tror, der er deal. Nej, det er det ikke. Det ved jeg. Jo, det er det. Jeg laver sjov, skat. Jeg ved godt, du har svært ved at høre det, men jeg er lidt fuld. Lad være med at joke om noget så alvorligt som det. Okay, undskyld. Ja, men Joker. Joker skal joke, fordi det er Joker. Jeg synes, det er lidt overskydende, men... Jeg har slips på, har jeg ikke? Jo, du har Nej. slips på. Nej, det hænger rundt om min hals. Ja, det er slips. Det Fordi hænger jeg rundt tog om min slips hals. på, fordi at slipset er ikke dejligt. Jeg kan godt lide at have slips på. Aha. Hvad er det her? Det er Mata. Nej, Ja. det er en sløjfetand på. Der er Mata! Det er en sløjfetand på. Jeg slår hjernen fra, og det bliver mere frisk, når jeg slår hjernen. Hvorfor filmer folk mig? For sjovt. Folk Fordi skal du jeg får- ikke tage den på! Jo. Jeg er ikke tage den på! Kom så med, sæt dig op, så giver jeg Ja. dig. Altså det her er lige lidt for underholdende. Masser af brok. Jeg er så glad for, at jeg downloader den app, så jeg kan lægge det her direkte på YouTube. Jeg er så glad for det her kamera, at det kan filme. Jeg skal lige sige, Ja. at hende, der startede med at hoppe, og så hoppede jeg med. Så hvorfor Ja! tager du en sløjfe på, Mads? Puh! Når jeg binder en sløjfe, ikke? Jeg tror, man binder en sløjfe. Hvordan binder man en sløjfe? De sidder med rundt om, og så en. Jeg kan ikke binde en sløjfe. Sid op, Mads. Hold op med det. Nej, Lærke, hvem fanden er der kigger? Det er jeg ikke helt sikker på. Joker, stop det, Mads, han skal have sløjf på. Skal jeg have sløjfe på? Ja! Og du skal Jeg også... har meget hår. Ja! Okay, jeg bliver meget nervøs. Jeg bliver ruset, og der er 2 kameraer. Bare roligt, Joker, det er ikke dig, de kan filme, det er ham. Det ved jeg godt, men... Altså, der er stadig ikke... Bare fordi det lige kan Kan ligge I her. filme I? Ja! Jeg troede, I bare tog billeder. Nej, lige nu filmer jeg det her rører direkte på YouTube. Joker, Jeg bliver kendt! Joker, det her er der stadig ikke nogen, der har taget billeder af. Jamen, Det kan vi godt gøre noget med. Nej, jeg har Det Du er er sløjfe. filmet nu. Altså, Janne, kan jeg så lige få kameraet herover 2 sekunder? Sure. He died. Bare derfor. Okay. Det er lidt mørkt Og derovre i du vil også hjørnet. gerne have det på film. Nej. Jeg fik det lige. Nej, lad være, jeg vælter. You don't say. Der er ikke nogen, der har rørt dig, Mads. Ja, men hun skubbede mig. Ah. Nej, Iber. Nej. Nej, jeg skal lade være med at rulle det der på ham, så kaster han op. Nej, det kan så ikke. Jo, hvis... Der er rødt! Er det rød gået væk nu, Mads? Nej, men det der ting var rød. Ja. Men der er rød, ikke? Jo. Mads, der er et spejl. Ja. Men Au. jeg er sikker på, at du ikke skal nedenunder. Nej, jeg har det fint. Ja. Ingenting, skat. Vil du tørre ham spejl op? Jeg ved ikke, nej. Nej, så Men, skal jeg have men, noget. men han giver mig 1000 kroner og nyt gulv, hvis han kaster op. 32.000. 32.000, jamen det holder vi ham til. Det er filmet, ikke? Jo. Godt nok. Er du helt sikker, Mads? Jeg har 32.000 på det gulv, det ved jeg. Fint nok. Godt. Det er en Vi har en aftale. mundtlig aftale. Han skylder 32.000. Jeg tog som drejer på videoer. gulvet. I så brækker mig. Ja. Men jeg brækker Skal mig jeg gå ikke. over og låse som nævnt? Nej! Joker! Dårlig idé! Dårlig idé! Ja, men det er også en dårlig idé, at du står op. 32.000 nyt guld. Eller guld. Lad være. Hvad hedder det? Y-I-T-A-G. A med 2 prikker over. Den Nej, Gilgamesh. Hvad var den udtale med det? Gilgamesh. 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 Altså, jeg vil bare hellere høre ham sige det her ord. Super cool fantasy Esbjerg Lisolis. Super færdig, du bliver Det kan jeg ikke. Det lyder næsten lige så godt, som når du forsøger at sige... Jeg forstår super. Ja. Ja, lige præcis. Super hvad? Colo. Colo. Fanta. Fanta. Silly. Silly. XB. XP.
Ali. Ali. Zogisk. Zogisk. Prøv at sige det hele. Super Fanny Coli. Ali. Zogisk. Og jeg står kun op for... Super Colo Fanta Chili SB Ali Zogisk. Super Fancy Colo. Ali. Zogisk. Mads, Næsten korrekt. sæt dig ned på Næsten. knæene. Næsten. Mads, sæt Det dig er ret tæt på. Sæt dig ned. Det vil jeg godt lide nu. Men ikke ligge ned. Nej. Kun sidde nede på knæene. Kan du Står det? der der. Der står et eller andet. Jeg vil hellere se Lærke, det er japansk. Mads forstår ikke. Jeg kan heller ikke Sådan der. Og så den der vej. Så jeg kan heller ikke det. Ginger, han skal ikke sidde på sine ben, så ryger han. Jeg hedder stadig Ginger. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder det lige nu. Og du har gjort det hele aftenen nærmest. Nej, men det er det, jeg synes, det er sjovt, hvad jeg kalder dig. Hej, Mads. Nej, Jannik. No kiss. Iber, vil du No fucking way. Norm. Prøv at sige Iber, men jeg tænker Ginger. Jeg er ret sikker på, at tidligere på aftenen sagde du ikke ville kysse mig. Ja, men det er fordi, du er awesome. Jesper, i stedet for at kalde dig Iber. Tak. Men det har ingen der gør. Jeg reagerer ikke på det længere. Tak. Jamen altså lige nu vil jeg Jeg tror bare, jeg rykker mig ind, der er nogen, der får gode idéer. Ej. Fordi min familie kalder mig Iber, og alle mine venner kalder mig Iber. Jepper. Jeg ligger på Det er der, det kommer fra. Det var min lillebror, da han var 1 år Jeg gammel. ligger på en hestehale. Ja, det er din egen. Nej, Mads. Au. Lige nede, Mads. Nej. Du optager toilettet. Nej. I hvor lang tid? Det ved jeg ikke. Okay, Forhåbentlig ikke så lang tid. fint nok. Jeg har faktisk Altså, aldrig Big Fun crushet ned. nogen sider nogensinde. Jeg tror, det er et godt sted at stoppe Vise det video. lidt. Jeg har aldrig Jeg nogensinde tror ikke, der er crushet så nogen mange, der vil steder. være opmærksom på ham dernede til at kunne hjælpe ham.